Hej Anne S. Jeg har lavet sådan et lille stykke papir her, der prøver at sammenfatte alle de ting, vi har talt om i forbindelse med normalfordelingen. Og det her ark er tænkt som en hjælp til jer i forhold til det eksamensspørgsmål, der handler om normalfordelingen. Og jeg vil prøve at løbe igennem det, og så håber jeg, at det vil kunne afklare nogle af de ting, som I muligvis går og tumler med i forhold til det spørgsmål. Som sagt har I måske været med på, at normalfordelingen altså er en fordeling, man bruger til at beskrive det, der hedder målte størrelser. Det kan være alt muligt. Vi målte vægten på de her M&M's. Vi havde også noget med noget vægt af nogle grise, men det kunne også lige så godt være højder, eller en eller anden størrelse, man har målt. Volumen af sodavand i flasker. Hvad kan jeg komme på? Alle mulige forskellige. Og nu går jeg så igennem nogle af de teoretiske begreber og matematiske beskrivelser, som knytter sig til normalfordelingen. Og det er ikke fordi, I skal komme omkring dem alle sammen, men hvis man har mod på det, så kan man så gøre det. Det første afsnit, jeg har lavet her, det handler om kontinuerlig stokastisk variabel. Og det snakkede vi om i forbindelse med, jamen hvad er en stokastisk variabel? Det er en variabel, der varierer ud fra tilfældigheder. Altså et kast med en terning kan være en stokastisk variabel. Det er tilfældighed, der spiller ind på, hvad den terning viser. Et kast med en terning er en diskret stokastisk variabel. Det betyder, at der er kun hele tal, som kan være udfald. Altså man kan slå et antal øjne. Det er enten 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. En kontinuerlig stokastisk variabel, det er sådan en variabel eller et variabel, som kan antage værdier i et interval. Og det interval kan i udgangspunktet godt være fra minus uendeligt til plus uendeligt. Her har jeg nævnt et eksempel med mænd, som er til session og bliver målt på deres højde. Det er en kontinuerlig stokastisk variabel. Fordi de kan i princippet antage hvilken som helst værdi i et interval. Det er nok mest logisk, at man vil vælge at sige, jamen okay, vi måler dem med en højde, hvor vi bruger 2 decimaler efter kommaet. Det kommer lidt an på, hvad præcist måleinstrument man bruger, men i princippet, så har de hver deres helt præcise højde, fordi hvis man bare kommer langt nok ud i decimalerne, så vil de være forskellige. Ja. Så er det jo, at vi i 1.G har lært, at hvis man så for eksempel har målt sådan noget med højder, jamen så kan man og man putter det ind i nogle intervaller, så har man en grupperet datasæt, og et grupperet datasæt, det kan man danne sig overblik over på mange forskellige måder. Man kan blandt andet lave et histogram. Og hvis man gør det, og det man har målt på er normalfordelt, så vil det i udgangspunktet være sådan, at det histogram man får lavet, det nogenlunde bliver lidt ligesom sådan en form for klokkekurve. Det er det, jeg har illustreret her. Det er taget fra jeres bog. Her er det et histogram over aldersfordelingen af gymnasielærere i det gamle Aarhus Amt. Man har altså spurgt alle de gymnasielærere, der arbejder i det gamle Aarhus Amt, hvor gamle de er. Så har man puttet det ind i et kæmpe regneark, måske i en Spire eller et Excel, og så har man regnet nogle frekvenser ud. Og de frekvenser, de er så afbildet her som arealer. Det betyder, at sådan en firkant, den fylder 5%, og må ikke der ligesom er cirka 4 af den her, i den her højeste søjle, det vil sige 20% af de lærere, der er blevet spurgt, de har en alder på mellem 45 og 50. Det der så er, når ens data er normalfordelt, det er, at som udgangspunkt, så vil det her histogram ligne en klokkekurve. Og det vil det nærme sig, hvis man forestiller sig, at de intervaller, man har inddelt i, de laves mindre og mindre. Det er illustreret på det følgende billede. Her kunne man jo forestille sig, at det stadigvæk var den her alder. Man kunne også forestille sig, at det måske var det her mænd til session, hvor man har måske først delt dem ind i lavet nogle grupperinger, nogle intervaller, der gik med 10 cm forskel. Det kunne man sige, at jamen, vi putter alle de mænd ind, der måler fra 150 til 160 cm, de er her, og næste interval fra 160 til 170 osv. Men man kunne godt lave et nyt histogram, hvor man lavede inddelingen mindre, var kun 5 cm, 2,5 cm osv. Og man kunne forestille sig, at hvis man lavede de her intervaller mindre og mindre, så ville det her histogram nærme sig den her klokke. Det er det, der er kendetegnet ved en normal.
Så vil jeg prøve at lede lidt hen til det, der handler om den her tæthedsfunktion. Og det der med at finde arealer nedenunder. Fordi jeg har lavet et afsnit her, der hedder areal under graf som en sandsynlighed. Så vi forestiller os jo som sagt før, at vi havde det her histogram, og at hver søjle jo illustrerer en del af vores datamateriale. Og det betyder jo, at hver søjle, som også kan ses som en lille del af arealet under klokkekurven, det illustrerer en procentdel af vores datamateriale. Det vil sige, hvis vi nu foreslår, eller det er sådan et meget tænkt eksempel, men alle de mænd, der har været til session, kunne sige, det var 500, dem stempler vi op i en kæmpe stor gruppe, og så spørger vi os selv, hvad er egentlig sandsynligheden for, at hvis jeg tager en tilfældig mand ud fra den her gruppe, så har han en højde på det interval, der ligger her i midten, fra 180 til 185 cm. Hvis man så i første omgang har sagt, jamen det har vi set på histogrammet, det interval, det fyldte 8% af alle de mænd, der var. Det vil sige, at der er 8% af alle de mænd, der står i en gruppe, som har en højde mellem 180 og 185. Så er sandsynligheden jo for, at jeg får fat i en af de mænd, den må lige præcis være i 8%. Og det betyder, at når man spørger, jamen, hvor stor en procentdel af mændene er under 180 cm, så spørger man samtidig også, hvad er sandsynligheden for, at hvis vi trækker en mand ud fra alle dem, der bliver målt, så er han under 180 cm. Og det er jo så alle de her højder lagt sammen, alle de her intervaller. Jamen der var 8% chance for, at man trak en mand, der var med den her højde. Der var måske 5% chance for, at der var en mand, eller der var mænd i højden, eller i intervallet fra, lad os sige, 175 til 180 osv. Så det er det, der er tanken omkring, jamen at histogrammet, det er jo en procentdel af ens datamateriale. Og når man så regner de procentdel ud, så spørger man i virkeligheden, jamen hvad er sandsynligheden for, at jeg får fat i sådan en mand, der har den højde. Ja, og det er forsøgt illustreret hernede. Her har vi taget en eller anden tæthedsfunktion. Men lige præcis det her med, jamen, at nu spørger jeg, jamen, hvad er sandsynligheden for, at jeg finder nogen, det er så nok ikke mænd i en eller anden højde, det er måske et eller andet, grises vægt, hvad ved jeg. Hvad er sandsynligheden for, at vi finder nogle grise, der ligger i intervallet fra x1 til x2? Ja. Og den udregner man jo så altså som et areal under den her graf. Og den her graf, det kalder man for tæthedsfunktionen. En tæthedsfunktion, det er sådan en positiv funktion, der hænger sammen. Den er kontinuerlig, det betyder, at den er sådan sammenhængende, og den knækker ikke nogen steder. Man kan stå på surfbræt på den, uden at man lige pludselig flyver afsted et eller andet sted. Og der findes mange forskellige tæthedsfunktioner, fordi der findes mange forskellige fordelinger. Vi har jo blandt andet også arbejdet med ki i anden test. Der regner man jo en p-værdi ud ved hjælp af ki i anden fordeling. Vi har også arbejdet med binomial fordeling. Så der findes mange forskellige fordelinger, og den vi så arbejder med i pt, den hedder normal fordeling. Der findes rigtig mange stokastiske variabler, som er kontinuerlige, der har en tæthedsfunktion. Og når man så regner sandsynligheder ud for en eller anden fordeling, jamen så regner man i virkeligheden arealer ud under den her tæthedsfunktion. Ja. Så kommer der et lille blåt afsnit her, det har jeg lavet blåt, fordi det behøver man ikke at bruge tid på, hvis man ikke forstår det. Hvis man godt forstår det, så må man gerne inddrage det. Det handler bare om, at som udgangspunkt, så hvis vi nu forestiller os heroppe, at det var alle vores mænd til session, jamen de udgør til sammen 100%. Og det er jo det samme som, at arealet under den her klokkekurve skal være 1. Altså 100% svarer til 1. Og så nævner man bare her, at det areal kan sagtens, hvis nu ens funktion er defineret på hele ens talakse, altså fra minusuendeligt til plusuendeligt, så har man jo egentlig et integrale, hvor grænserne går fra minusuendeligt til plusuendeligt. Det kalder man for et uendeligt integrale. Det kan sagtens have en værdi. Det er lidt forskelligt, hvordan man finder frem til noget med grænseværdier. Det skal vi ikke komme ind på her. Men man kan så godt have nogle integraler, som har en grænse, enten i begge ender, eller i en af enderne, som er noget med uendeligt. Hvis det bare har en grænseværdi, jamen så er det et integrale, og så siger man, det er et uendeligt integrale.
Nå, der er en sammenhæng mellem det, der hedder tæthedsfunktion og så fordelingsfunktion. Og det er fordi, når man har en tæthedsfunktion, en eller anden funktion her, så siger vi, jamen nu vil jeg så regne sandsynligheden ud. Det handler om arealet, altså et integral under det. Og hvad sker der, når man finder arealer under grafer? Jamen man finder stamfunktioner. Og en stamfunktion, i det her tilfælde, når man finder en stamfunktion til sin tæthedsfunktion, så finder man det, man kalder for en fordelingsfunktion. Og nu kan fordelingen måske godt blive stor, fordi man siger, jamen hedder det ikke normalfordelingen? Jo, normalfordelingen har to funktioner, en tæthedsfunktion og en fordelingsfunktion. Og sammenhængen mellem dem er altså, at fordelingsfunktionen, det er stamfunktionen til tæthedsfunktionen. Og det er jo altså et areal, så her er det, hvis vi siger, at vi har en eller anden tæthedsfunktion her, en klokkekurve her, jamen så er fordelingsfunktion arealet fra minus uendeligt op til en eller anden grænse. Her illustrerer det grå område. Man kan også tegne sin stamfunktion, så kommer den til at se sådan her. Yes. Vores tæthedsfunktion, når det hedder normalfordeling, det er altså den her klokkekurve. Og klokkekurven, den ser sådan her ud. Den har den her forskrift, den står hernede. Den er sådan lidt peberet, men det er den, man skal have nævnt, når man skal forklare, at normalfordelingen har en tæthedsfunktion. Den her klokkekurve er styret af to forskellige ting, nemlig middelværdien og spredningen. Middelværdien styrer, hvor toppunktet på vores klokkekurve er henne. Her er der illustreret tre forskellige tæthedsfunktioner. Normalfordeling, en med en middelværdi på minus 1, en med en middelværdi på 0 og en med 1. Her kan I se, hvordan klokkekurven ligesom rykker hen langs x-aksen. Spredningen bestemmer, hvor flad eller hvor slank min kurve er. Her kan I se tre forskellige, der er illustreret. En med en spredning på 0,7, en med 0,5 og en med 0,4. Jo lavere ens spredning er, jo højere og slankere bliver ens klokke. Når man har sin normalfordeling, så kan man jo så, det her det er tæthedsfunktionen, hernede har jeg min fordelingsfunktion, og på fordelingsfunktionen kan jeg faktisk også godt finde min middelværdi. Det er nemlig lige her, hvor man så at sige plejer at finde sin median, når man har en summekurve. Og det er nemlig også det, der er en af kendetegnene ved normalfordelingen, det er, at medianen og middelværdien er sammenfaldende. Det er altid det. Når man skal beregne noget med normalfordeling, ja, så starter man med at have sit data. Det kunne være de her mænd, der var til session, det kunne være vores M&M's. Dem lister man op i nogle intervaller, regner frekvenser og kumulerede frekvenser ud. Og når man regner kumulerede frekvenser ud, så lærer de dengang i 1. G, og så kan man tegne en summekurve. Det man så gør, når man har mistanke eller har fået at vide, at man skal undersøge, om ens data er normalfordelt, det er, at man tegner den her summekurve i normalfordelingspapir. Man afsætter de der punkter, og de skulle meget gerne falde på sådan en nogenlunde ret linje. Det er altså nogenlunde ret linje. Det betyder altså, at det er ligesom regression. Man forsøger ligesom at tilnærme det med sin lineal, når man har tegnet det. Og når man så har gjort det her tænkt eksempel, så kan man aflæse sin middelværdi, fordi det er nemlig tegnet ind på det her middelværdipapir. Normalfordelingspapir er lige præcis her. Der kan jeg finde min middelværdi, så aflæser jeg her x-aksen. Og på samme måde kan jeg finde min spredning. Her ligger middelværdi plus spredning, så jeg finder en værdi her, og så trækker jeg min middelværdi fra, så har jeg en spredning. Har de to værdier, så kan man inde i Inspire regne med den der normalfordeling. Det vil sige, nu kan man begynde at svare på sådan noget med, jamen, hvor mange af de her mænd er så under 170 cm, eller hvor mange af mændene ligger fra 180 til 190 cm. Fordi man kan nemlig bruge de her to kommandoer. Den ene, det er tæthedsfunktionskommandoen, den hedder normal PDF, og fordelingsfunktionen, den hedder normal CDF. Det er typisk den sidste, man bruger. Her har jeg lige kommet med et lille eksempel. Lad os sige, at vi gerne vil finde ud af, hvor mange af de her mænd, der var til session, der er under 170 cm. Det vil sige, at vi spørger, hvad er sandsynligheden for, at min stokastiske variabel, altså at jeg trækker ud fra den her gruppe af mænd, hvad er sandsynligheden for, at jeg får fat i en mand, der er under 170 cm. Den regner man ud. Bare sådan her, og der får man 0,6%. Det er jo det, jeg kan nå for